Hej med jer, gode venner. Lad os driste os til at kalde denne lille unboxing her med tilhørende review. Altså unboxing, kan man sige, den har jeg egentlig allerede foretaget. Der kommer sådan en fin kasse, og I kan se her, at det handler om et Psycho. Jeg har fået stemplet kortet og så videre, så alt er, som det skal være. En meget tidlig fødselsgave, tror jeg godt, man kan kalde det. Og ja, det er så populært i disse tider at holde mange fødselsdage om året, og ja, jeg synes, det er en god idé. Så min kone har altså skænket mig denne skønne gave af et Psycho. Så lad os hoppe ud i det direkte. Psycho Prospec SRP D01 K1, og det er helt nyt. Der er stadig plastik bagpå, og stadig pristag og så videre. Den model, den er også kaldet Dawn Grey, grundet farven på uret, og sådan er det, at denne model er egentlig ganske eftertragtet. Og det kan man mærke på prisen, når man køber det som nyt. Der ligger et automatik kaliber 4R36 i uret, og det er vandtæt til 200 meter, størrelse 45 mm. Der er 24 lejer, mineralglas, skruekrone, tykkelsen er 13,4, og det er limiteret, det er en limiteret version, og det betyder, at der er lavet 2018 stykker den her. Det, jeg synes, der er fint at få med også, det er, at rigtig mange brokker sig over, det er mineralglas, der er i uret, men jeg mener et eller andet sted, hvis det er en, hedder sådan en revival af det gamle, så kunne man egentlig måske godt forstå det, at de har valgt at lave det med mineralglas i uret, så serien består egentlig af to modeller, altså der er to forskellige kasse. Turtle, som jeg har her, er min yndlings. Jeg prøver ikke om den anden kasse, men Turtle synes jeg er enormt flot og meget, meget behagelig at gå med på grund af den måde, den er afrundet. Og så selvfølgelig den her unikke farvekombination af den grå skive og den orange er rigtig, rigtig, rigtig flot. Jeg synes virkelig, at det er dømt klassisk dykkerur her. Det historiske Turtle begynder i 1976, og der har man en reference, der hedder 6306-7000-1, og det er kun lavet til det japanske hjemmemarked. Den model, den er bygget robust og vandtæt til 150 meter, og den kører med sådan en Psycho, 6306A-kaliber, og der har drejekransen på den nye her, den har 120 klik. Man kan ikke høre det, men det kører faktisk rigtig lækkert. Men på den første, altså den fra den gamle model fra 1976, der er 60 klik på drejekransen. Noget af det, man kigger på, når man snakker drejekrans, det er den her synkronisering af altså den linje, der ligger hele vejen over her, hvor den skal ramme mærker osv. Der ikke er nogle små forskubbelser på tingene i produktionen, og det vil være. Her er der i hvert fald ikke noget problem i det. Den ligger perfekt og flugter med. Så plus, sådan skal det jo også være et eller andet sted. Alt andet vil jo ikke være rimeligt jo. Og det gamle ur, det havde modsat de her farvede skiver her, så havde det en sort skive, og meget kraftig lumen var der på også, og det er der jo også på dem her, altså. Det er sådan noget af det, som Psycho de står for, synes jeg. Det er den der kraftige lumen, de har på deres ure. Det er virkelig fint. Da det var til det japanske marked, så var der inde på den her dag og dato skive, der var der en der var sådan en kombination af engelsk og kanji.
Og i dag er det meget, meget, meget værdsat af fans. Det giver sig selv næsten. The Turtle har været sådan en foretrukken dykker i det hele taget af allemands valg, synes jeg. Det har været meget, meget egentlig udbredt, og mange har kunne lide det og talt godt om det. Selve den model, der hed 6309-7040-9, var sådan en, det var den udgave, der kom ud til verdensmarkedet, og ja, hvad kan man sige om det ellers? Måske er det mest bemærkelsesværdige, det er den ændring, der har været imellem den, der hed 09 og så den, der hed 6306, hvor 09 har haft færre lejre, og den havde ikke det der hacking second feature, så den stoppede, når man skulle stille. Det er faktisk disse ure, som har givet Seiko deres ry, synes jeg, fordi det er at tale om et meget, meget velproduceret ur, og nærmest ikke til at ødelægge på nogen måder. Designet på Turtle er grundet den afrundede kasse, meget, meget lækker, som man kalder det sådan en pudeformet kasse. Det gør, at den er super lækker at have på håndledet, og lad os da bare få smidt det på en gang og lave sådan en rest shot. Den tidlige udgave af Turtle er altså designet, og hvis jeg lige prøver at se det her en gang. Det er sådan, at mit håndled er standard for Seikos urelænker. Jeg skal ikke justere det, Ollen, og det passer perfekt hver gang. Så det er egentlig størrelsen, og så har jeg det her lille spil, hvor jeg ligesom kan få en finger ind, det passer, og fortæller mig, at den sidder 100% perfekt. Lad os prøve. Jeg har stadig ikke plastik på, selvfølgelig, så den tidlige udgave af Turtle, designet er meget anvendt, og i 1980, der kan man faktisk se, der kan man se den her Turtle-udgave. Den er med i James Camerons film The Abyss, altså Dybet, fra 1989, og den er båret af Ed Harris. Og men det er jo ikke den eneste personlighed, der har gået med sådan et dykkerur. Der er altså også folk, der, ja, det er så inden for musikken, sådan en som Mick Jagger havde også. Så der er sådan prominente navne på der har valgt sådan et design, så det er, hvilket jeg godt kan forstå, fordi det er virkelig et super, super smukt ur. Så det er ikke kun dykker, men også almindelige landkrabber, der render rundt med det, så, og det passer fint til vores tids, hvad hedder sådan nogle desktop divers, eller hvad man kalder den, skrivebordsdykkerne. I de tidlige 80'er så man en lille ændring i kassens udformning, den blev lidt fladere og sådan mere kantet, og der kom en, der hed Slim Turtle 6309-7290, og den model, den kom først i 82, hvor den bliver produceret i nogle få år, og den er selvfølgelig meget eftertragtet, hvis man kan få fat på den. Men den bliver altså genoplivet, den her, som er meget tæt på den originale, gamle udgave. Den bliver genoplivet i en opdateret version i 2016, og det bliver simpelthen hit. Den model, som var en opdatering af den gamle 6309-modellen, og det er faktisk sådan, at den er jo 45 i kassen, altså lige en anelse større end den gamle, men det er egentlig ikke, fordi det er særlig meget, altså det er bare en lille smule større, den er. Så den nye forskel er ud over vandtætheden, altså nu er den jo til 200 meter, hvor den gamle var 1500, så er værket stadig et super stærkt in-house-værk, udviklet af Seiko, men med selvfølgelig langt bedre komponenter, end det var dengang. Og hvorfor jeg elsker de her ure her, jamen det er jo fordi, jeg er vokset op med dem. Det er så simpelt. Altså jeg er vokset op med det her. Igennem mit liv har jeg stødt på de her ure i min ungdom og nu min alderdom. Og nu har jeg så fået et som gave fra min kone, ikke, som jo er, synes jeg, et af de smukkeste af dem, med den her grå skive
Og jeg får jo ikke noget bedre ur til i den prisklasse, ganske enkelt. Altså det er et af de mest, jeg synes virkelig, det her ur, det har både sin historie med, og det har båret og bevist, at det er noget af det bedste, der er lavet, ganske enkelt. Og selvfølgelig kan man sige, at det er mange ure og sådan noget, men her, sådan, hvis man taler om ure sådan i almindelighed, så er det her virkelig en klassiker for alvor. De her ure, de bliver handlet til, nu er det jo et nyt ur, ikke? Så det bliver handlet til en ret høj pris, men ellers kan du altså sagtens for 4.4200 eller sådan noget lignende, ikke? Der kan du sagtens få sådan et ur, der findes jo en masse udgaver af den her Turtle, og hvad hedder det, hvis man var samler og havde lyst til at samle på dem, så kunne det da godt være, at man kunne være heldig også måske at finde en af de helt gamle, hvad ved jeg, men jeg synes, den er virkelig smuk, så jeg ved ikke, om I kan få et ordentligt billede af det her. Vi kunne måske prøve at gå hen i sollyset og så se den. Lad os prøve simpelthen ikke, vi kan få noget lys ned over her. Her var måske et sted. Der bliver lidt skygge på det her, men lad os prøve at se den i sollyset. Det skulle være sådan noget grey sunburst, og det kan man også godt se, den har lidt den effekt. Meget, meget smukt. Og så, man kan faktisk se det selvlysende her, det kommer frem nu. Er virkelig drøn på lumen her. Men altså, kassen indeholder jo så, fordi det er den her specielle hvad hedder det, version, så indeholder den altså en ekstra rem, silikonerem, og den skal selvfølgelig prøves på uret. Det er helt sikkert. Meget, meget lækker blød. Jeg går ud fra, at jeg kan passe den. Altså går ud fra, at den har den rigtige længde. Ja, det kunne jeg godt finde på at sætte på også, men det må vi lige se. Under alle omstændigheder, så skal jeg i hvert fald have pillet plastikken af uret, og så ellers skal det lige døbes en gang inde i badestuen. Det er som ritual, jeg har. Jeg kommer lige med i baden gang, og så er det egentlig døbt. Fedt ur, som jeg er meget, meget glad for. Så jeg håber, I har fået lidt ud af historien. Jeg ved ikke, hvor meget jeg har fået navlet den, om jeg er helt korrekt, og der kan sikkert misforstås noget også. Men jeg synes virkelig, I skulle prøve at søge på det ellers. Søge på historien omkring Turtle. I kan finde det på nettet. Der kan I finde en rigtig fin forklaring, og jeg synes, det er en super historie. Og skulle I have glæde af sådan en lille dansk preview, eller hvad hedder sådan noget, review, eller hvad det nu kaldes, så synes jeg da, at I skal give det her et like, hvis I kan lide det. Man kan sikkert gøre det på mange måder, og nogen vil jo måske anfægte om man skulle måske, ja, det ved jeg ikke, have talt priser og sådan noget på uret og det, men det synes jeg egentlig, I kan gå ud og se på nettet. Jeg har stor forståelse for, at priserne kan variere lidt. Jeg kunne også godt have købt et lettere brugt, men da det var sådan en fødselsgave fra min kone af, så insisterede hun altså på, trods den lidt dyrere udgave her, at det skulle være nyt. Så det er givet fra hende, og det er sprit nyt, jeg piller selv plastikken af og så videre. Så det er jeg selvfølgelig taknemmelig for, at jeg kunne få lov til. Og ja, det giver lige sådan lidt ekstra, synes jeg. Det var alt for mig. Så årets første rigtig fede ur, det er den her Seiko. Så tak fordi I kiggede med. Hej hej.